Vi er i Firenze. Ja, i renæssancen. Se alle de mennesker. Vi må være på markedet. Vi er tilbage i år 1000, men allerede i år 900 begyndte flere byer at danne handel og håndværk. Det er nemlig rigtigt, Frida. Købmændene solgte blandt andet krydderier og silke, som de fik gennem Syd- og Østasien. Ja, og det gjorde, at der blev dannet en stor fortjeneste på grund af de eftertragtede varer. Det betød, at man begyndte at investere i luksusvarer, og endda danne nye forretninger. Nej, se lige det smukke bygningsværk. Det er kirken Santa Maria Novellas. Kirkens facade blev renoveret af købmanden Giovanni Rosolai. Nej, se, der er han. Goddag, herr Rosolai. Goddag, de frøkner. Bare kald mig Giovanni. Kan jeg hjælpe dem? Ja, Giovanni. Hvordan kom du på ideen at renovere den smukke kirke? Jeg startede som købmand. Her solgte jeg tekstiler, og på grund af efterspørgsel efter disse tekstiler, kunne jeg finansiere forskellige ting. Blandt andet et palads til min familie. Derudover kunne jeg også finansiere en del offentligt, såsom renovering af Santa Maria Novellas. Hvad tænker du om Firenze, Giovanni? Firenze er hele verdens smukkeste by. Man skal tro på sig selv i form af selvstændighed. Tusind tak for al din hjælp, Giovanni. Nå, skal vi komme videre? Ja, lad os. Hey, er det ikke Da Vinci, der er i gang med at afsløre sit nye værk? Lad os undersøge det nærmere. Jeg er Leonardo da Vinci. Jeg vil i dag stolt vise mit nyeste værk frem. Det er et portræt af Mona Lisa. Excellente! Bravo! Det er godt nok imponerende. Ja, bestemt. Og faktisk har vi lært en hel masse om renæssancen, bare ved at se det her. Folket i renæssancen begyndte at udvikle sig på forskellige punkter, for eksempel kunsten og arkitekturen, som vi har set. Det har været den mest spændende rejse, jeg nogensinde har været på.